I dag skal jeg vise mit fyrværkeri fra i år. Altså fra 2012 til 2013. Og som I kan se, er min handicappede fætter hjemme hos mig. Han hedder Kameraven. Okay. Der kunne I høre hans handicappede stemme. Og ja, som sagt, han har fået en kønsoperation. Han var en dame før, og nu er han en anden. Ej, slap af. Okay. Tilbage til, ja. Okay, vi har den her lille pakke her. Den kostede 150 fra Powerstar, hvor der er 4 små raketter, og så er der sådan 2 lidt større, sådan nogle små ting. Nogle ting, der hedder hotshots. Jeg tror, det er sådan nogle crackling balls bare i en kæde. Nogle hæksyl. Nogle ground bloom flowers. Nogle blitzfontæner. Nogle romerlys. Crackling balls. Det var så bare det, der var i den. Så har vi 10 pakker hæksyl. 3 pakker thunderballs, hvor der er dem er der 5 gram krudt i. Nej, det kan jeg også lige kigge på de her herfra. Hvor mange krudt der er i dem. Lad os lige se. I den store er der 36 gram krudt i. Jeg tror ikke lige kan se det, men 36 gram krudt i. Og i de små er der 15,2 gram i. Nej, det var ikke de små, det var de mellem. Jeg var med til at tjekke den her. Jeg tjekker bare lige den her. Og i de små er der 8 gram. Ja. Og så hæksyn er der 1 gram i. Så kan I se her. De hæksyn med prop på, dem fik jeg også købt i år. De følger med i sådan noget Yotaro. De store hæksyl fra Havneborg, dem følger de med i. Så følger der sådan en pakke med. Og så har jeg sådan nogenlunde 40 romerlys. Det var billigt, det var 20 for 10, så jeg tog 40 for 20. Så har vi 3 pakker spanske knald, og dem er der 15 gram krudt i hver. Og i de her er der 6,42, og i de store Yotaro, dem er der 3 gram i, tror jeg. Og så er der de her Panda fontæner. Kan lige prøve at vise jer en her. Den er bare fra sidste år. Jeg tror at det er nogenlunde det samme. Der er cirka, jeg tror det er 12,6 gram krudt i. Og så er der de der, dem er der også 36 gram krudt i. Det er det der fra Efhak. Så var der 6 butterfly, eller hvad de hedder. Så er der faldskærmsraketter, dem var der sådan 4 gange 6 af. Jeg har bare taget 12 af dem og gemt dem, fordi det magter jeg sgu ikke i år. Crackling balls. Så er der sådan nogle romerlys der bagved. Og så er der lad os sige her. Sådan nogle her blitzmix, som de er rigtig gode, eller de er i hvert fald rigtig gode. Nogle festbomber fra Harald Nyborg, som var det mærke, som alle de altid solgte af før. Der er nogle store kugleraketter med 2,5 tommers, 2 tommers, og så er der 1 tommers. Jeg kan ikke lige se, hvor meget krudt der er i. Jeg regner med det nu omkring de 60 gram krudt i, der er i de store kugleraketter. Så har vi nogle rabatbomberør. Dem er der. Jeg ved ikke, om I kan se det igen, men her. 48,5 gram, hvis I kan se det. Ja, så har vi ikke mere. Jeg har ikke så meget fyrværkeri i år. Ja, så kan I lige prøve at få et overblik af det. Så det der. Jeg kan lige prøve at se, hvor mange jeg har tilbage af de der store hæksyl. Der har jeg 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 14 er de store. Og romerlysen, det vil jeg ikke lige. Jeg kan lige prøve at tælle. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. Der er 28 af dem. Og så har vi, ja, så har jeg 8 rabatbomber tilbage. Ja, eller
Ja, fyre 2 af dem af. Ja, det er altså det. Det var mit fyrværkeri fra 2012 til 2013. Ses.